ankommet til Mulbjerg Bakker, Mulbjerg Strand ved Dokkedal. Og det er den 23. februar. Klokken den er 10 over 7. Og det blæser rigtig meget derude. Det er lidt noget spændende vejr. Men allerede har de første fugle faktisk budt sig på derude. Jeg har ikke haft teleskop på eller noget som helst. Men allerede her fra bilen kan jeg faktisk se nogle svaner rundt. Dagens target art, det er bjergand. Og så håber jeg kan finde en pilesvane heroppe et eller andet sted. Jeg skulle bare afsted i dag, fordi jeg blev færdig med min bachelor i psykologi. Afventer bare lige resultatet fra den sidste eksamen, som jeg afleverede her i går aftes. Og så er det jo selvfølgelig lidt træls, når vejret det ikke lige er helt med en, men lad os nu se, om der ikke er noget, der kan byde sig på alligevel. Ja. Så den her video, den kommer nok til at handle lidt om om min dag her i dag langs den jyske østkyst og måske lidt ind i landet. Jeg har fundet et super fint sted at stå i læ her ved bilen, og så håber jeg, at jeg lige kan stå her en kvarter 20 minutter. Se om der dukker noget spændende forbi derude. Så er jeg simpelthen gået indenfor i bilen igen, lige med et åbent vindue. Det er ret meget, som jeg forventede. Der er faktisk godt gang i andetrækket helt herinde, tæt på kysten her fra morgenen af. Men det gav der lige lidt. Der kom et par gravænder. Så var der nogle edderfugle også. Og så var der nogle mindre ting. Det kan godt have været nogle lomvier måske. Men fantastisk. Fantastisk at være afsted. Fantastisk at være her. Så var vi kun lige kommet ind i Vildmosen, før der viser sig en siddende tårnfald på vejen. Jamen altså, det er simpelthen for skønt. Jeg tænker lige, at jeg vil prøve at køre lidt rundt i mosen. Og se, om der dukker noget op. Måske bare lige kigge lidt fra bilen. Som sådan en rigtig luksusbøtter med varme sædet, og så håber jeg, at der dukker noget op. Det er faktisk lige her i det østlige landbrugsområde. Her så jeg faktisk dværgfælde sidst jeg var her i januar. Ah, men det var så skønt. Men der måtte da godt lige være her igen. Men det bliver spændende at se, hvad det er, jeg kommer til at klippe til. Thank you.
så lykkedes det med en art, som bare altid gør mig lidt glad. Lille skaldeslure. I bølgegang på en af de små søer. To par. Jamen altså. De er bare så fine. Så er der nyt kryds. Jeg har kørt lidt ind i landet og kigger på nogle dejlige pibesvaner på en mark her ved Komdrup. Det er mega fantastisk. De går lige nu og foragerer. Og det er altså lidt mere, det er altså et sejt næb, det må jeg bare sige. Og det er det, man bruger til at kende forskel på sangsfanen og pibesfanen. Og hvis man så dem ved siden af hinanden, så tror jeg også, at pibesfanen ville være lidt mindre. Men dem her, de går lige for sig selv, og det er egentlig også super fint. Det var ligesom halvdelen af dagens mission, som der nu er tjekket af. Og så skal vi bare lige have fundet en bjergand langs kysten på vej hjemad. Så bliver jeg færdig for i dag. Der var succes med bjergand, endelig. Sødingholm Strand. Se et kort, men godt. Og så da jeg ville bevæge mig tættere på for at få taget noget video og nogle billeder, så forsvandt den bare for mig. Det er ærgerligt, men så må I må forestille jer en bjergand, der ligger og plasker rundt i bølgerne herude. Alt i alt en fantastisk dag. Jeg fik mine to takkedarter. Det har været hyggeligt at berette lidt, og håber, at I har nyt at se med.